Kom nu, William. Jeg filmer. Ja, det ligner, du har afro på grund af det der træ. Nej, det gør det ikke. Fedt nok. Det er jo hans cykel. Vi har lige lagt en video ud, hvor jeg spiller slender, sådan en lille, sammen med alle gutterne nede på klubben. Lad nu være her. Fuck nu af. Vi har lige været nede på Hoslar. Ja, Hoslar, Hoslar, Hoslar. Jeg har drukket min bedste drik i verden. Jeg sparer lidt. Men jeg har jo ikke så mange penge. Jo, det har jeg faktisk. Den her går ud for fun med briller. Vi får $100 på hver, på grund af, at vi reklamerer for Hoslar, så sig lidt mere. Ja. Vi skal, det her det er Hoslar. Vi skal lige have 10.000 kroner, og det er derfor, vi lige laver den her, ikke? Hoslar. Altså, penge. Money, money, money. Ja. Lige Hoslar, lidt lige. Hoslar. Det drikker vi kun for at få penge. Altså, hvis vi drikker 10 af dem om dagen, så bliver vi ret glade. Og vi får en hel masse penge for det. Ja, og vi bliver faktisk ret friske. Hoppeborg. Men det kan være, at folk ikke gider blive filmet derinde. Men man kan ikke se Hoppeborg på grund af den lortehæk. Her, tag din cykel. I dag har vi lavet mange videoer. Vi har været meget inaktive. I dag har der kommet 2 videoer indtil videre. Det her er den tredje. En skal holde den der. Er det kommet 2? Ja. Hvor er den anden? Mig og Anton lavede en. Hvor er han? Henne på skolen, hvor vi lige har lavet lidt fingerboard. 2 fingers, peace. Fingerboard. 2 fingers, peace. Ja, okay. William, det kommer faktisk på en fingerboard-video. Nu skrider han. Fuck. Okay, vi starter videoen. Vi ses. Fuck, jeg kan ikke trykke, når han hostler i hånden, mand.